In casa ya en un pan filipina, en ven pupuim, ven ven pupuim, en chimit vidi ya spiders, y es tu mon, y es tu mon, babarara. 7 milliarder mennesker på planeten, og jeg har været på den i 34 år. Jeg voksede op på en fjerkræfarm. Vi var 5 seje unger, og moren og far. Jeg kørte traktor, for jeg var syg, og jeg var on the road med fatter i hans blå handelmark. Jeg læste bøger, som var jeg en tyv. Jeg gik på hundelævsskole og var lærernes skræk. En gang var jeg en unge fra den fri debattiner, en ven på boim blandt ven på boimer, indtil mit vilde hjerte sprængtes i atomer. Mit slæng er bundet punks og new wave suffragetter, hanget på bunkerne i sommerlyse nætter, indtil mit vilde hjerte sprængtes i atomer. Nu er jeg forsker i intuition, med fast job på æstetik og kommunikation. Mine børn er 2, 7 og 9. Jeg har købt et hus i Vrå, og du kan bare komme forbi. Jeg har råd bag Lichak og vin. Vi tager en udstue og ryger ved min blå kamin. En gang var jeg en ung og frem fri libertiner, en ven på boim blandt ven på boimer, indtil mit vilde hjerte sprængtes i atomer. Mit slæng er bundet punks og new wave suffragetter, hang ud på bunkerne i de sommerlyse nætter, indtil mit vilde hjerte sprængtes i atomer. Ja, tumor. En gang var jeg en ung og bramfri libertiner, en vendelbo-boem blandt vendelbo-boemer, indtil mit vilde hjerte sprængtes i atomer. I atomer. Ba-ba-da-da.